Hvad mener du? Telefoner? Eller telefonnummer? Det ved jeg ikke. Kan du nu klare det? Hvad? Kan du nu klare det? Ja, ja. Er du nu sikker på, at du kan klare det? Ja! For helvede. Er der en sten i vejen? Menneske. Er der en sten i vejen? Ja. Nå. Jeg skal nok klare det. Sådan. Jeg har ingen kommentar til, hvad du laver. Der sidder en ro i vejen. Prøv at trække den op. Så er det måske lidt lettere. Mathias? Hvad? Slapsvans. Hvad? Jeg skal nok. Du vil heller ikke kunne det her. Hey Mathias, er der ikke en video, der skal på YouTube? Nej! Er du sikker? Lad være! Bare rolig, jeg skal nok lade være med det. I hvert fald ikke i dag. Min hofte. Skal jeg ikke gøre det? Mathias, skal jeg ikke gøre det? Hvad? Skal jeg ikke gøre det? Nej. Så kan du filme. Nej. Kom nu. Jo, det vil jeg gerne. Okay. Kom så. Kom nu i gang for helvede. Se, man kan ikke. Det er pissehårdt. Er det ikke? Jo, det er det. Kom nu. Se. Der er en spade. Hvad? Jeg gør nu. Og der er en skovl. Vi fokuserer slet ikke på mic'en. Mathias. Nu gør vi. Undskyld. Og der er en bålplads, og der er en til, og der er en til, og der er en til. Ja, undskyld. Vi fokuserer på dig. Og der er en spade. Okay, grav så. Woo. Jeg fik en myg i munden. Han smager sikkert godt. Kom så. Undskyld, jeg kom til at gå ind foran skærmen med min hånd. Ja, flot. Dejligt brudt. Hvad er der galt med dig? Ikke noget. Du er fandme også mærkelig. Tak for lort. Men det var så lidt. Mathias! Fokuser på mic'en. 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 Kom så. Okay, nu stopper den altså.